Ja, men nu skal vi i hvert fald se Lene Gammelgaard rejse i tiden. Hvad laver du? Ja, jeg forsøger at slå tiden ihjel. Nå, ja. Det er ikke så lidt. God fornøjelse. Du var alene, hun skulle have prøvet det. At slå tiden ihjel. Mm. Jamen, det prøvede jeg jo rent faktisk. Ja, du prøvede rent faktisk på en eller anden måde at gøre det. I stjal jo nogle år af mit liv, men jeg tror jo også med at lægge sagen, så lige om lidt, så kommer der altså en advokat. Men så vil jeg meget hellere snakke bjergbestigning. Ikke fordi, det er så ikke noget sagsanlæg og sådan noget. Fordi jeg er faktisk meget nysgerrig nu. Kvinde til kvinde, om man så må sige, ikke? Det er utrolig farligt, det der bjergbestigning. Er det ikke? Hvorfor gør du det? Det er utrolig farligt, og det har jeg også lært lidt mere om, hvor farligt det er. Men jeg er eventyr, og jeg elsker det der med at altså bevæge mig ud i et område, der ikke er prøvet før. Det behøver ikke være noget fysisk, det kan også være tankemæssigt, hvilket jeg vist også kommer ud for her. Men det der med at altså være pioner på et område, og så lære noget, som jeg i et eller andet tilfælde også kan bringe med på en eller anden måde tilbage, og så måske inspirere dit liv med, for eksempel, ikke? For eksempel. Men det er farligt. Jeg var inde og høre et foredrag i går af en af de gode gamle bjergbestigere. Han er en af de eneste, der har overlevet til at blive 65, og alle er simpelthen døde. På hver ekspedition er der nogen, der dør. Men det ved man jo, når man tager ud. Ja. Men når jeg er ude og holder foredrag, for eksempel, så siger jeg jo også til folk, at gør døden til jeres bedste ven på den måde at forstå, at hvis man tænker over, at vi alle sammen risikerer at dø, og det gør vi jo, ikke også? Der er ikke nogen garanti, selvom I sidder her som studieværter, ikke? Så der lå en økse udenfor. Så kan man måske optimere sin livskvalitet ved hver morgen at sige, jamen, hvordan skal jeg bruge den her dag på en måde, så jeg ikke spilder min tid og slår tiden ihjel. Og slår tiden ihjel, okay, sådan som du sidder og gør der. Morten, du er Lenes bror og manager. Hvornår bestiger du Mount Everest? Jamen, jeg regner med at være på toppen i morgen. Ej, jeg skal ikke derop. Det er sgu ikke noget for mig. Det er noget med, at du lyder lidt af højdeskræk. Lidt. Stolen er for høj til dig. Lene, du arrangerer de her kurser. Hvad går det ud på? Altså, jeg har jo oprettet et lille firma, hvor alt, hvad jeg laver, det handler om udvikling af menneskelige ressourcer. Altså, en ting er, okay, nu skal vi ud, og så skal vi alle sammen bestige Mount Everest. Jamen, altid os, men vi er også en del af et samfund og en del af en helhed. Og så lære nogle ting omkring sig selv, der gør, at jamen, jeg er altså et bedre menneske, når jeg kommer tilbage, og jeg er mere ansvarlig over for min familie og mit arbejde, og simpelthen tage ansvaret for at gøre noget ved det. Og det kunne mange af os danskere måske godt, kunne vi godt have behov for. Måske ansvaret for sin egen handling. Simpelthen, ikke? Og tilværelse. Og i stedet for at sidde og brokse over, at skatten er for høj, så laver vi en revolution og får skatten sat ned. Så laver vi en tidsmaskine, og så rejser vi med den, som Lene hun gjorde. Prøv at se her. Vores offer, Lene Gammelgaard, skal til Sverige sammen med vores muldvarp Christian Holst for at se på en location til et tv-program. De skal flyve fra Aarhus Lufthavn, hvor Lenes bror Morten Gammelgaard møder dem for at ønske god tur. På flyet møder Lene Gammelgaard en meget interessant professor i dette det ultimativt største rent fupgag nogensinde, som vi kalder tidsmaskinen. Har han været det svar? Nej, ikke. Hva? Det tror jeg ikke. Jeg er lige forbi. Hej, Lene. Er den ikke fed? Hvad? Hvad er det gud? Ej, hvor er du sød. Det kan du ikke ende at komme af med. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej, det må du ende op på den hund her. Den er fandme sød, den er. Hov, før, prøv lige at holde den. Ja, og med måneden, så kan du simpelthen trække alt og alle af helvede til. Prøv lige at trække den hen til dig, så tager jeg lige den. Åh, gør mig her. Jamen, jeg kan finde ud af det. Du er nok ikke vant til at gå i halsbånd. Er du ikke vant til at gå i halsbånd? Nej. Først går du over for den kommer også. Så er vi klar. Juhi! Vi ses. Ja, det er perfekt. Okay. Ja. Men vi ses på nogle dage jo. Ja, særlig skal vi også. Det var sgu da godt stund der, Christian. Nej. Det bliver jo store. Er du ikke bange for at flyve, vel? Næh, så skal du begynde at overveje, hvad er det? Ja, det er dem her, der altid falder ned. Det
Men så ved vi, Morten, han kommer til at hænge på den hund. En gang imellem, så laver han, han er meget god til at handle, ikke? Ja. En gang imellem, så laver han altså nogle stunts, hvor han simpelthen han kommer til at hænge på sådan en helt gammel Mercedes i en helt lang tid, så man kunne så igen og sådan. Så ved man, han kommer til at hænge på den her, indtil den er så stor, at han aldrig kan komme af. Ja, ja. Æder også bare hans datter i en mundfuld, når den bliver en måned ældre, ikke? Ja. Hvor larmer du? Hvilket sådan, at man skal lave mad til dem. Værsgo. Sikker på en måned, så kan du godt overtage den billigt. Det er rigtigt. Hvad er det her? Har købt det hele? Ja. Hvad laver I? Ja, jeg er fysiker. Ja. Okay. Jeg skal op og holde et foredrag om tidsrejser. Okay. Fordi det er det, jeg har arbejdet med de senere mange år. Vi skal så op på universiteterne, eller hvad? Ja, og nu er jeg sådan lige hjemme. Altså, jeg er normalt i USA og arbejder ved Stanford. Og så er jeg nu hjemme. Der lige, eller for inden for et eller andet stykke tid har der været en artikel fra Stanford Universitet omkring en, der havde prøvet at rejse et minut i tiden. Ja, det var mig, artiklen var ham. Er det rigtigt? Ja, ja. Og der spurgte jeg så vedkommende, der havde den artikel, så sagde jeg, hvordan kan man måle det? Hvordan kunne man måle, at du har rejst et minut på den måde i tiden? Hvis vi nu starter sådan med begyndelsen, om så at sige. Ja. Du har måske hørt, at der er noget, der hedder tvillingeparadokset, og det går ud på følgende. Du er et sæt tvillinger, som lad os sige de 20 år. Hvis du sætter den ene tvilling i en raket, der flyver ud i universet og vender tilbage igen. Og den raket flyver med en meget stor hastighed, nær ved lysets hastighed. Og så når den kommer tilbage, så vil det måske være gået 2 år for den person, der har siddet i raketten. Men der kan meget nemt være gået 50 år her på jorden, således at han, den tvillingebror, der er efterladt på jorden, vil være 70 år, i stedet for de 22 år, som han. Lysets hastighed er den maksimale hastighed, noget kan rejse med overhovedet. Og det kan vi jo heller ikke endnu. Nej, men så har vi, at inden for de sidste 20 år, har der været teoretiske antagelser omkring muligheden af, at der fandtes partikler, der bevægede sig med en hastighed over lysets hastighed. Og disse partikler kalder man tachyoner. Ja. Og de bevæger altså med en hastighed, så de forestiller dig, at en tachyon, som bliver sendt herfra, og så ud til universets yderste ende, så vil det tage ingen tid. Altså 0 sekunder vil det tage. Og det er det, vi regner med, at vi har gjort nu, altså få dem til at generere et felt om en eller anden ting, et menneske eller en flyvemaskine her, så kan den altså rejse til, fordi den vil bevæge sig i kraft af de her energi, den her tachyonenergi, så vil den kunne bevæge sig igennem til fremtiden. Hurtigt altså. Men hvor langt er man, hvad skal man sige, i realitet i forhold til teorien? Ja, vi håber, at vi har konstrueret den første maskine. Den første maskine, det er den, der står i almindelig. Det er tidsmaskinen. Det er tidsmaskinen, ja. Og det er den, jeg skal op og tale om. Det vil sige, at den kuffert skaber det specielle energifelt. Den skaber det energifelt, ja. Hvor mange gange har du testet? Ja, den er jo testet nogle gange, men altså ikke rigtig sådan over lange afstande. Jeg ved ikke, har du lyst til at se den? Ja. Se, så er det jo meningen, at man tænder for den herovre. Og så kan man så indtaste det tidspunkt, hvor vi er nu. Og det tidspunkt, ja, det er jo 1998. Og hvad dato har vi i dag? Den 20. april. Den står der. Og så gør man tilsvarende, hvis man nu vil rejse i tiden. Vi taler for eksempel om 2 år. Så skriver man år 2 år, det vil være år 2000, det er så også den 20. april, og så står den der. Ja. Nu har jeg aktiveret den, så nu er den faktisk klar til brug. Så den eneste forskel, det er, hvis jeg trykker på den der knap, så sker der altså lige pludselig, så rejser vi til forhåbentlig da. Altså efter alle teorier, efter alt, hvad vi ved, efter vi har prøvet det, så rejser vi. Nu vil vi rejse 2 år frem i tiden. Jamen ikke os, jo vel? Jo, nu vil vi rejse, hvis jeg nu trykker på jer. Okay, fordi alt, hvad der er inden for alt, fra, hvad der er her inden for en cirka 30 meter, det rejser. Så nu prøver jeg at trykke, og så ser vi, hvad der sker. Nu har jeg trykket på den. Oh.
ser ud til det, jeg synes, det her virker. For satan. Jeg tror, det... Virker den? Ja, den virker fandme. Den kører stadigvæk. Det kører, mand. Hvis du ikke rækker mig min taske der, så vil jeg lige prøve at foretage nogle beregninger også. Hvordan kan vi se? Det kan man jo ikke. Så er ikke 2 år ældre, for eksempel. Det vil også være i forhold til... Det er godt. Altså, hvis vi har rejst i tiden, så når vi kommer frem, så er fremsen ikke noget ved. Ja, så er det ikke vist, at jeg skal høre. Og man selv har sprængt i luften, og ja, ja. Der er krig og hallo, mand! Hey, hvad er det? Nu skal vi høre, vi har fået en melding fra kontroltårnet i Roskilde. Vi er danske luftvåben om, at vi bliver dirigeret til Roskilde og skal lande der. Klager meget. Vi ved ikke helt, hvad drejer sig om. Det er ikke dig, Dabler. Nej, igen. Jeg har ikke forbindelse med det. Nej, jeg ved ikke, hvad der sker med sådan en, hvis de opfanger et eller andet mærke. Nå, men altså, jamen, det er jo klart, at altså, hvis vi har været forsvundet i 2 år... Du tror, vi har gjort ja, ja. Jeg tror nok, der er nogen, der blev sur for kunstner for 2 år siden. Ja, de må er i stand til at finde ud af, at vi nu er kommet tilbage. Nej, ikke før vi kommer hjem. Det er selvfølgelig ikke nok, men altså, at de er, der er et eller andet, der nu er... Ja, hvad hedder det? Ja, fordi jeg jo lige pludselig er blevet registreret på deres rater. Ja. Udover alt muligt andet, så at sælge den til den vestlige kulturs grundvand, der evig ungdom, er fuldstændig sindssygt. Jo. Så skal de bare holde den rundt altid. Ej, jeg prøver lige at se, der holder brandbiler og præstede med. Shit. Der står sgu soldater hængende og opplantede barrikader og det hele. Vi skal blive flyveren, og der vil komme folk op og tage imod os. Er det nogen, du kender, eller hvad? Er det nogen af dine venner? I dag er det jo præcis 2 år siden, at det lille taxafly forsvandt i luftrummet over Kattegat. Det er den her. Det må være den her, ja. Men det er den, de tjekker for. Der er folk fra Risø, som skal måle, om der er strålinger omkring flyet. Hvor hælder du ud at tage skrejlet, du? Vi sikrer mig, at alle har det okay. Jeg har lidt sommerfugle med, vil jeg sige. Dansk-amerikaneren Jan Feje, det er ham, der i sin tid har opfundet tidsmaskinen. Goddag, Ove Svane, Sikkerhedstjenesten. Nu skal I se, jeg er her for ligesom at eskortere dem. Jan Feje, kan vi lige få en lille kommentar? Nej, desværre, jeg har ingen kommentar i øjeblikket. Jamen, jeg har ingen kommentar i øjeblikket. Jamen, senere, lidt senere. Må vi lige spørge? Hvordan var det hele? Lige der er vi ikke. Hvordan var det? Nej, mor, det passer ikke. Det passer ikke, vel? Det er okay. Det er bare... Ja, det gav sådan en enorm hiv. Ja. Vi går lige indenfor. Tag lige indenfor. Vi har en kollega her indenfor. Kom, vi går lige indenfor. Ja, der er mange spørgsmål, mange ting, man gerne vil have at vide. Vi må se, om vi kan få en kommentar lidt senere. Nå, hvis I lige vil sætte på halsen. Nå. Skal du sidde ned? Nå. Velkommen til. Det er fandme ikke... Løg på halsen. Nej, det eneste, det er... Det er lidt chokerende, det her. Nej, men det er bare... Altså, livet går jo videre et andet sted, ikke? Prøv at sætte ned, ikke? Sæt dem lige ned. Slap helt af. Ja. Hvad har du? Jeg er pist. Jeg er vred. Det er enormt vred. Føler jeg sig ret? Jeg synes simpelthen, det er utilgiveligt at lave den slags eksperimenter med mennesker, der ikke ved det. Ja.
Og jeg vil gerne vide, hvor fanden jeg skal søge om erstatning for de to år, hvor mit liv det ligger i smadret. Skal du ikke tage dig helt roligt? Vi har fuldstændig styr på den her situation. Fuldstændig styr på det. Har du også styr på mit privatliv? Min opgave det er at berolige de folk, der er kommet her. Og det er, vi er nogle stykker her, som er uddannet til en slags. Derfor vil jeg sige til dig, nu bare lyt til, hvad jeg har fortalt dig. Skønt det. Jeg kan godt lide at sige tingene stille og roligt. Hvis man jabber noget af sted, det får man ikke noget godt. Der er nogen, der lige har jabbet ret gevaldigt i mit liv. Vi har faktisk forventet jeres ankomst i dag. Det er faktisk dagens avis. Okay. Fedt. Der var også et spørgsmålstegn ved. Et stort spørgsmålstegn. Du skal ikke. Ved du hvad, du skal høre her? Du må gerne læse en avis, men ikke nu. Det er du ikke klar til. Ja. Nej. Jeg prøver at høre en gang. Jeg vil sørge. Velkommen til Ren Frugt. Noget lettelse, var? Ja, det var en lettelse, ja. Var nok endnu. Hvad tænkte du første gang op i flyet, da du så, da du så den tidsmaskine der igen? Hvad tænkte du, da du så den første gang deroppe? Jamen, som udgangspunkt, så skal man aldrig tage folks drømme fra dem. Nej. Det har jeg jo selv oplevet i mit liv, ikke? At hvis man vil noget mere end det sædvanlige, så er der jo masser, der nok skal fortælle en, at man er rettende gal. Ja. Så da jeg sad med den her meget velbegavet mand ved siden af mig, der mente, at kunne rejse i tiden. Der indgår jeg selvfølgelig på tankeeksperimentet, det er klart, fordi det er spændende, og det kunne jeg da selv finde på at sidde hjemme på sofaen og filosofere over. Da han så tager den der tidsmaskine frem, og jeg kan sådan se, den er sådan limpistolet rundt i kanten, og sådan, der begynder man så at tænke, jamen altså, hvis han tror på det, så skal jeg da ikke være den. Og så jeg sidder også sådan, men på den anden side, jeg skal jo ikke håne tag ideen en, fra ham, der tror på en vision, vel? Overhovedet. Yeah. For at få dig til at tro lidt mere på det her, så havde vi plantet sådan en avis her rundt omkring steder, hvor du kom. Så du havde faktisk hørt om ham? Jeg havde sådan tilfældigt skimmet en artikel, som det var den her, en af mine venner havde fået plantet. Overgår både Dolly og genteknologi. Og det skal Jan Feje. Vi skal have Jan Feje her. Vi må sige velkommen til Jan Feje. Mand med tidsmaskinen. Velkommen, Jan. Tak. Det er en flot maskine, det der. Ja, altså, den kunne nok have været lavet bedre, synes jeg nok. Måske lave forbedringer, synes jeg. Ja, det kan godt være. Kan sådan et eksperiment, nu var det et stort setup, vi havde lavet her, for sådan ligesom at give den virkning af det, men selve eksperimentet, kan det overhovedet lade sig gøre på nuværende tidspunkt? Nej, det må man sige, det kan det bestemt ikke. Altså, det kommer meget an på, hvilke teorier man har om tid, hvorvidt det overhovedet skulle være muligt at rejse i tid. Ja, der er jo Einsteins almene relativitetsteori, men ifølge den, der findes visse løsninger til den. Det er sådan en meget kompliceret teori, men nogle løsninger kan man rejse i tiden ifølge dem, men det vil kræve uendelig stor energi. Mm. Altså det vil kræve mere energi, end der er i universet, så i den forstand er det jo ikke praktisk muligt. Og det vidste jeg noget om. Det kan jeg spørge om, ja. Ja. Morten, blev du overrasket over, hvordan Lene reagerer? Jeg ved ikke, om jeg blev overrasket, men der var lige et tidspunkt, jeg fik det lidt dårligt med den måde, hun reagerede på. Ja. Hvorfor? Vi var flere, der fik det meget dårligt. det var meget tæt på, at vi havde stoppet det her gag, for det var jamen, sådan havde det også, meget væmmeligt lige. For der var sådan et eller andet tillidsbrud i det. Hun kom jo hen og spurgte mig på et tidspunkt, om er det rigtigt? Hun bad mig om at fortælle, at det var løgn. Så er det rigtigt, ja, og der stod jeg lige sådan på rigtigt et sekund. Ja, det er løgn, ikke? Men jeg sagde altså nej, den var god. Ja. Der gik jo også meget lang tid, imens I sad og snakkede derinde i hallen. Jamen, der kunne jeg så mærke på Morten, at han var rystet. Og det virkede så tilbage på mig, ikke så meget det, han sagde, men jeg kunne mærke, at hans reaktion var det der med, at han var rystet. Jamen, jeg var også rystet. Jeg kunne se, at du var påvirket af situationen. Ikke? Så virkelig så påvirker I hinanden der til sådan at jamen, på et eller andet plan selvfølgelig. Ja, ægtheden i din reaktion, hvad det nu end
handlede om, men det fandt jeg jo så først bagefter ud af, da jeg satte mig ned og begyndte at tænke, og tænkte, okay, hunden kan de skulle skifte ud, håret kan de farve. Men jeg kunne ikke, altså, jeg kunne ikke sådan relatere det til, at... Gør det aldrig mere. Men tænk, hvor meget det afhænger det af muldvarperne, hva? At de mennesker, altså i virkeligheden, det afhænger jo af dig. Altså, du kan jo stoppe gagget i virkeligheden. Ja, altså i det øjeblik, i det øjeblik. Der, kunne jeg nok godt have gjort det. Ja. Og jeg havde også lyst til det. Ja. Men et eller andet sted, så vil jeg også gerne fjernsynet. Og tusind tak. Tiden er gået, og vi er nødt til at sige... Tak for i aften. Næste mandag kl. 20 står Ren Fup i De Hvide Løgnes Tegn. Mads Knarreborg og Mia Vanting er blandt ofrene. Om lidt starter vores mandagsbio, Herretur 2, Jagten på Kørligs Guld.